havde brokket sig over det, så det tænker jeg okay. Den starter der. Så god morgen og velkommen til. Tak fordi I vil deltage i det her lille webinar om projektet Cirkulære Digitale Kompetencer. Jeg hedder Dennis Voldbrink og er fra Lifestyle and Design Cluster. Vi er lead partner på det her socialfondsprojekt, hvilket betyder, at vi er ansvarlige for at holde alle vores gode uddannelsespartnere lidt i hånden, byde ind til de reelle strukturer og indhold omkring projektet, og så er det ellers vores partners opgave at lave det allerbedste indholdsmæssige, hvad kan man sige, uddannelsesmæssige indhold til jer. I dag er vi så i ledtog med Det Kongelige Akademi, som er en af vores 6 partnere, og der vil Philip fortælle jer lidt mere senere om deres tilgang, og så vil Else til sidst fortælle jer lidt mere dybdegående om, hvad det er, cirkulær økonomi kan i tekstilverdenen. Else, så må du endelig rette mig, hvis jeg ikke får præsenteret det helt ordentligt, men ellers så gør du det i hvert fald bare selv. Det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. Som sagt, Lifestyle Design Cluster, lead partner på projektet, og det her, det er et kompetencedreven projekt. Det vil kort og godt sige, at vi ikke er et voucherprojekt, hvor man kan få midler til konsulenter. Derimod kan man få gratis undervisning, seminarer, webinarer, hvad der ellers hører sig med, for at gøre jer internt stærkere i de her tematikker, som vi har fået lov til at splice, altså det cirkulære, det økonomiske og det digitale. Kompetenceudvikling er altså et forsøg på at ruste jer til fremtidige, ikke bare de her to tematikker, men også fremtidige tematikker og udviklingspotentialer, som I så selv kan tage jer af, frem for måske at skulle ud og hente al hjælpen eksternt. Det kan godt være, at man stadigvæk skal ud og have noget inspiration udefra, men nu sidder man i hvert fald, får man i hvert fald muligheden her for at sidde med nogle kompetencer, der gør, at man ikke bare selv kan tage hånd om de udviklingspotentialer, man har, men også bliver i stand til at spotte de udviklingspotentialer, som branchen et eller andet sted har behov for. Godt. Projektet er altså et EU-finansieret projekt. Det gør også, at det er gratis for jer. Og der er sikkert nogle af jer, der har prøvet den slags størrelser før. Men det betyder kort og godt, at det man betaler med er sin tid. Det vil sige, at man lige skal registrere de timer, man bruger på fysisk deltagelse i projektet, men bestemt også alle de timer, man bruger på at udvikle sig hjemme og internt. Og så må du gerne skifte slide, Christina. Altså, kompetencer er den enkeltes viden, færdigheder og erfaringer omsat til konkret handling. Og hvad betyder det så? Jamen det betyder, at I løbet af den her projektperiode vil få nogle kompetencer med hjem, der gør, at I kan sætte idéer i søen, gøre dem til virkelighed. Vi stiler i det her projekt efter så hurtigt som muligt at komme fra teori til praksis, og det vil jeg komme ind på lidt senere, hvordan vi griber det an. Man har altså her tale om, at vi både skal videreudvikle medarbejdere, såvel som ledere, og også mere om det senere. Men altså fokus på, at vi inden for de her to tematikker, altså det cirkulære økonomiske, det bæredygtige, den grønne omstilling og det digitale, skal give jer nogle øgede kompetencer til 1. at tage en virksomhed igennem en omstillingsproces, 2. at blive mere konkret dygtige til, hvad er cirkulær økonomi, hvad kan det gøre for vores forretningsmodel, og hvilke digitale værktøjer kan vi benytte os af for at gøre vores forretningsmodel mere cirkulær. Det vil altså sige, når vi her snakker om en todelt tematik mellem det digitale, teknologiske og det cirkulære økonomiske, så er det med det digitalt og teknologiske som et værktøj, et trinbræt til en mere cirkulær økonomisk forretningsmodel. Yes, og så må du gerne skifte slide igen, Christina. Noget af det allervigtigste at understrege i forbindelse med projektet Cirkulære Digitale Kompetencer er, at vi kommer til jer, hvor I er. Der sidder nogle virksomhedsrepræsentanter i dag fra nogle virksomheder, som helt sikkert er på, vi kalder det den digitale og cirkulære modenhedstrappe, og der vil I være på nogle forskellige trin. Så der vil være forskellige ting, der er vigtige for jer at tage hånd om, som tingene ser ud lige nu og her. Og der er det meget vigtigt for os at understrege, at vi kommer til jer, hvor I er nu.
Vi har muligheden for i samarbejde med Det Kongelige Akademi at gøre det her 100% brancherettet. Der har vi et skridt, en fordel. Det vil sige, vi tager hånd om alle jeres hverdag på én gang. Dernæst har vi nogle indspark i projektet her, som er meget en-til-en-båret, der gør, at vi kan dykke ned i lige præcis jeres dagsorden, jeres hverdag. Er I interesseret i blockchain-teknologier, der kan være med til at gøre jeres brand mere transparent, gøre jer bedre inden for sporbarhed? Er det 3D-print, vi skal ud i at snakke om? Er man helt på bar bund i forhold til, hvad cirkulær økonomi betyder for modebranchen, hvad det kan inden for tekstiler osv., jamen så er det det, vi dykker ned i. Altså, vi dykker ned i jeres behov. Vi har selvfølgelig nogle seminardage, hvor det er undervisning og inspiration i plenum, men vi forsøger altid at gøre det sådan, så man kommer ind, får nogle indspark, noget inspiration, noget ny viden, og så får man ellers lov til ret workshop-agtigt at arbejde med egen butik. Så vi har altså stor fokus på, at det her projekt både skal kunne inspirere og spænde ben og pige og gøre alt muligt andet, samtidig med, at det skal kunne tage teorien fra praksis ud i jeres hverdag så hurtigt som overhovedet muligt efter jeres specifikke behov. Så det er et behovsdrevet projekt, hvor vi spore os ind på og zoomer ind på jeres konkrete behov. Og så må du gerne skifte slide, Christina. Godt. Og det var noget af det her, jeg lige ville vende tilbage til. Fordi vi sidder på, og det gælder sig både for Lifestyle Design Cluster, men bestemt også for Det Kongelige Akademi, en masse erfaring med den her type projektarbejde og undervisning, kursus, gange osv. Og vi ved, at når vi har virksomheder og ikke så meget elever inden at sidde på skolebænken, et lidt et fyrord, men ikke desto mindre, jamen så gælder det altså om, at vi kommer så hurtigt fra vores vidtfarende og inspirerende teori og ned i praksis ude hos jer. Og der arbejder vi altså med en vekselvirkning, som ser nogenlunde sådan her ud, som I kan se på slidet. Det vil altså sige, nu står der screening her. Vi behovsafdækker jer rigtig grundigt, inden vi går i gang med projektet. Og så har vi ellers en vekselvirkning mellem seminarer, kompetencenetværk og en-til-en-sparring. Det vil sige, at vi så hurtigt som muligt kommer fra, at vi tager den teoretiske viden, der vil komme og blive uddelt på seminarerne, og tager det over og gør det til noget praksis ude i jeres virkelighed. Og det er også derfor, det er så vigtigt, at I får nogle kompetencer til ikke bare at udføre udviklingspotentialet, men også til at lede og omstille. Og så må du gerne skifte slide, Christina. Og så er det også vigtigt at sige, og jeg har allerede været lidt inde på det, det her er for både ledere og medarbejdere. Medarbejdere, der skal vi have fat i nøglemedarbejderne, dem der brænder for tematikkerne og dagsordnerne ude hos jer. De skal ind og gøres dygtigere, de skal gøres til forandrings- og forankringsagenter ude hos virksomheden. Så med al den nye viden, de tager med hjem, jamen, så vil de være en ekstra højre hånd til jer ledere, der sidder med rundt omkring bordet, for at kunne føre de her ting ud i jeres hverdag. Men ikke nok med, at de vil være i stand til at tage dagsordnerne med hjem og gøre dem til virkelighed, jamen så vil de også blive i stand til at spotte nye potentialer. Så de bliver altså uddannet i at kunne se, jamen, hvad er det fremtiden bringer. Og det har det altså også med at gøre især medarbejdere mere engageret og mere dedikeret, når de ved, hvad det er, de skal gå op i og få noget, hvad kan man sige, en aktie i, at man tager virksomheden lidt fra A til B. Sideløbende med de her medarbejderkompetencer, jamen så har vi altså også rigtig meget fokus på, at ledelsen skal være en stor del af den her omstillingsproces. Derfor taler vi rigtig meget i forandringsledelsestermer og gør det meget klart for ledelsen, at sådan nogle processer her kan være en lille smule, at de kan være fyldt med snubletråde og barriere, etc., etc. Derfor skal man altså som leder være i stand til at tage sin virksomhed og sine medarbejdere fra A til B på en sund og fornuftig måde, hvor man ikke taber medarbejderne i processen. Så stor fokus også på det, der hedder forandringsledelse, og som I kan læse over, bæredygtig ledelse. Og så må du skifte slide igen, Christina. Projektet i al sin simpelhed, og det er jo selvfølgelig meget kort ridset op, ikke? Der er et lille udsnit her af, hvad vi ser som værende ting, man får med sig hjem. Og så er det jo altid, når vi så snakker med jer, så kan der vise sig nogle nye ting, men det er så nogle ting, man lige kan ridse op, inden vi får talt med jer hver især. Altså få nogle kompetencer til at holde den udviklende og nysgerrige kultur.
at have nogle kompetencer til selv at vurdere, hvad er det, der er værdi i for virksomheden. Fordi når vi snakker teknologi og cirkulær økonomi, jamen så er der så mange forskellige muligheder. Og ikke alle mulighederne vil være lige relevante for jer som virksomhed. Og så handler det altså om at få spurgt sig ind på, jamen hvad er det, der er værdi i for os. For en vigtig ting ved det her projekt er, at vi kommer ikke bare med tematikker for tematikkens skyld. Vi kommer også med tematikker for forretningens skyld. Så alle de her indspark og ting, vi kommer med, skal selvfølgelig resonere i bundlinjen. Det skal være en del af en god forretning. Ej at forglemme. Og så må du skifte slide igen. Ja. Og som jeg allerede har været inde på, jamen så har vi altså muligheden for at gøre det her super, super brancherettet. Projektet er egentlig et projekt, der skal henvende sig til alle danske SMV'er. Men ved at have fundet en god partner, vi har mange gode partnere, en af de gode partnere er Det Kongelige Akademi, jamen så kan vi altså spore os ind og gøre det enormt brancherettet og meget, meget målrettet jeres hverdag. Så I forhåbentlig ikke på noget tidspunkt kommer til at sidde og tænke, det var et seminar, jeg godt kunne have været foruden, fordi det her det er sporet 100% ind på, hvad jeres hverdag går ud på. Yes, sidste slide. Skulle der være spørgsmål lige til den overliggende del og i meget af det administrative, så må man endelig tage fat i mig. Og kunne man godt tænke sig lige at høre lidt mere, inden man eventuelt sender en lille ansøgning, så er man mere end velkommen til lige at ringe. Det står jeg mere end frit for. Det er kærkomment. Vi hjælper gerne. Og så vil jeg egentlig skynde mig at trække mig tilbage igen, fordi så vil Philip og Else henholdsvis tager jeg med videre og lige fortælle lidt mere om, hvordan DKA gør i deres forløb i dette projekt. Så tak fordi I lyttede med, og tag endelig fat. Vi kan også lige hurtigt, sådan her, inden vi skifter, mens Philip han lige rømmer sig. Er der nogen spørgsmål indtil videre, eller må Philip tage over? Øredøvende stillhed. Jamen, det er ikke ligesom, om der var noget. Ja. Nej, det må være, det fordi... Godt. Og hvis man synes bare, hvis det bare var for at være flink, og man synes, jeg er gået for hurtigt hen over noget, så tager vi endelig bare spørgsmålene til sidst. Ingen problem i det. Men værsgo, Philip. Tak skal du have, Dennis. Og tak for introduktionen. Vi var jo glade for at ligesom komme med i det her projekt, eller det var jo sådan set oplagt, fordi at... vi i forvejen arbejder med det her område på Det Kongelige Akademi. Udover designområdet har vi jo også arkitektur og konservering på vores skole, som ligger på Holmen i København. Modertekstilområdet er jo noget, vi både har på vores bachelor- og kandidatområde, så det er jo et område, vi beskæftiger os med og har gjort det i mange år. Og herudover så har vi jo arbejdet meget... Da FN's verdensmål kom, der var vi vist en af de første skoler, der tog det til os og har arbejdet meget, meget sådan, fokuseret på bæredygtighed gennem de seneste år. Så det ligger naturligt for os at, kan man sige, kaste vores ressourcer ind i det her også. Man kan sige, at det, som vi har, kan man sige, på det område her, det er jo blandt andet en diplomuddannelse, som vi udbyder, som har meget sådan specifikt fokus på det her også. Så det er nogle af de ting, vi har, kan man sige, og som vi også sådan hele tiden arbejder med. Og så har vi jo, nu nævnte du, Dennis, at det her projekt her, det handler jo om at tilpasse specifikt til virksomheder, og det er også noget, vi selvfølgelig også har de... gør sådan løbende set og har en tæt dialog med de virksomheder, som er inden for området. Og det kan du også tale om, Elsa, at vi arbejder tæt sammen med Dansk Mode og Tekstil, altså brancheforeningen, om at lave undersøgelser i dialog og survey med dem. Og så har vi også her for nylig også lavet en række interviews med virksomheder. Og det er noget, vi gør for ligesom at, altså dels i forhold til det her projekt, men også bare generelt for at være i tæt dialog og finde ud af, hvor er virksomheden, hvad er det for nogle udfordringer, de står overfor. Og det vil jeg gerne lige sige, lige lidt om, hvad er det for nogle ting, vi kan se, der er situationen derude i branchen, fordi det er jo selvfølgelig et vigtigt udgangspunkt for at kunne arbejde videre og også at lave kompetenceudvikling, det er at se, hvor er folk henne.
og hvor er virksomhederne henne med deres, med, i deres, hvad skal man sige, med de udfordringer, de står ude for, overfor, og, og hvor er de henne sådan i forhold til at kunne se, hvad for nogle muligheder der er. Og den undersøgelse, der vil jeg gerne lige, bare lige sætte et par, par ord på. Så vil jeg samtidig lige sige, at, at nu som Dennis siger, så er det her jo et koncept, som er udviklet, kan man sige, der går på tværs. I har flere uddannelsespartnere i det her. Og det er jo det, et koncept, som kan man sige er lidt typisk EU-agtigt, sådan meget sådan, kan man sige, et koncept, der ligesom er udviklet for alle uddannelsespartnere. Men det, der jo også er vigtigt, som jeg tror er meget vigtigt for os også, det er, at vi netop tilpasser det her til de behov, vi kan se, der er. Det vil sige, den måde, vi kommer til at køre projektet på her i løbet af et år, er meget sådan med udgangspunkt i de, ja, de virksomheder, der er interesseret i at deltage selvfølgelig, hvor de er henne, og så i forhold til at ligesom få tilpasset de ting, som vi kan se, der er behov for at udvikle. Så det bliver meget sådan en individuel tilpasning, kan man sige, på den ene side. Og så på den anden side, fordi vi faktisk har udviklet noget, som vi allerede nu kan se rammer ret præcis på de udfordringer, der er ude i branchen. Og det er det her diplommodul, som, hvor Else vil fortælle om indholdet af det modul, fordi det faktisk rammer meget de behov, der er for kompetenceudvikling, sådan som vi ser det. Og så kan der selvfølgelig være nogle individuelle virksomhedsbehov, som vi så kan arbejde videre med efterfølgende. Men det her modul er et godt udgangspunkt for at finde ud af, hvor man er henne, og hvor man gerne vil videre hen. Så det kan, men det vil Else lige fortælle lidt om, lige om lidt. Men jeg vil meget gerne lige bare kort fortælle om de udfordringer, og den, hvad skal man sige, den situation, som kendetegner mange af de virksomheder, som vi regner med, også vil være interesseret i at deltage i det her projekt. Og så kan I, der deltager her, jo også måske kommentere på det. Passer det også på, hvor I er henne i jeres nuværende situation? Men hvis vi lige kan, Christine, hvis vi lige kan skifte slide, så kan jeg lige kort gå igennem de her forskellige forskellige temaer, der har været i vores surveys. Men vi har gennemført, det kan du også måske fortælle om, Else, altså en survey sammen med Dansk Mode og Tekstil. Og så har vi også gennemført en række interviews i forbindelse med det her projekt med nogle virksomheder. Og de forskellige temaer, vi ligesom kunne se, eller emner, der ligesom kom ud af den her survey, det er, at man kan sige, at der er en sådan en lidt forvirring omkring, hvad det her, hvad cirkularitet i virkeligheden dækker over. Altså det vil sige, at der er mange forskellige fortolkninger af, hvad cirkularitet i virkeligheden er. Så der er sådan en form for forvirring. Så er der også i forhold til det der med, hvor ambitiøs er man i forhold til det med cirkularitet, så kan man sige, at der er ikke så meget fokus på genbrug, men mere fokus på genanvendelse. Og så er der en vanskelighed ved at finde en business case i forhold til bæredygtigheden. Det er svært at se, hvad er det for en forretningsmodel, man skal, der ligesom hænger sammen og vil være samtidig hænger sammen med en bæredygtighed. Og der er noget omkring usikkerhed omkring dokumentation, som også fylder meget. Og så hænger mange fast i den der lineære forretningsmodel og er ikke så cirkulære i deres. Det er svært at ligesom tænke i den der cirkulære forretningsmodel. Og i forhold til en strategisk forankring i organisationen, så er det svært at ligesom lave de mere grundlæggende ændringer. Det er mere, man arbejder mere med sådan få justeringer. Det er ligesom det, man kan overskue. Og så er der måske en holdning til, at jamen, hvem er det i virkeligheden, der skal trække det store læs i det her? Og hvor man også tænker, at hvem som lille virksomhed har man svært måske at påtage sig det ansvar, hvis ikke der er andre, der også trækker det store læs. Og i forhold til barriere, så er det svært at se de økonomiske gevinster. Det er svært at kommunikere omkring de tiltag, man vælger. Kunderne er ikke der, deres tankesæt følger ikke med i forhold til, hvad der ligger i bæredygtighedstankegangen. Det vil sige, at de efterspørger noget, som ikke er måske nødvendigvis så bæredygtigt.
Lovgivningen er stadigvæk en barriere, fordi den ikke heller ikke følger med helt. Og så er der simpelthen en generelt hvad skal man sige, behov for mere viden omkring lovgivning, forretningsmodeller, certificering og videre. Det er vanskeligt at overskue alle de her forskellige ting. Omkring de digitale løsninger, der er de fleste, de er meget nysgerrige over for det. Mange har prøvet for eksempel digitale showrooms af, men igen, kunderne efterspørger fysiske møder, så det er selvfølgelig også en udfordring. Så virker det som om, at der er stort behov for, at virksomheder får kendskab til flere forskellige digitale løsninger og sådan potentialet ved at bruge dem, men at det igen er svært at overskue. Og så er der en generelt stor interesse for blockchain. Det var sådan hovedlinjerne i vores undersøgelse, som sådan set også passer meget godt ind i vores sådan fornemmelse og forestilling om, hvad det er for nogle udfordringer, der er i branchen, og også meget det, vi vil adressere i det her projekt her. Så det var sådan set ordene fra mig, så jeg vil sådan set give ordet videre til Else, så hun kan fortælle lidt mere omkring indholdet i det, vi så laver i forhold til vores uddannelse. Så, ja, så, og jeg tror, hvis vi lige holder os på det her slide, tusind tak, Philip. Ja. Og det er fordi, vi faktisk lige præcis i går eftermiddags lancerede de her resultater, vi lavede af den anden rapport, som jeg har været med til at lave sammen med Dansk Mode Tekstil, hvor vi har lavet en spørgeundersøgelse, hvor cirka en tredjedel af Dansk Mode Tekstils medlemmer har deltaget. Det er en opfølger til en rapport, vi lavede sidste år, så vi kan jo ikke sammenligne sådan en til en, for det er ikke helt de samme virksomheder, der svarer, men der tegner sig alligevel nogle meget sådan tydelige billeder af, hvad det er, der foregår ude hos jer virksomheder. For det første, så omkring cirkularitet, så det, man kunne se, og det, der sådan set også fremgår af de her mere dybdegående interviews, vi har lavet i regi af det her projekt, det er, at der er rigtig mange af jer, der arbejder med at lave mere langtidsholdbar design. Der er rigtig mange af jer, der prøver at holde styr på at få nogle gode certificeringer på de materialer, I bruger. Og det indbefatter også recyclede materialer. Det er sådan set det, der arbejdes mest med i forhold til cirkularitet. Og det, man kan sige groft sagt, det er, at det er alt sammen noget, der koster investeringer og penge, så produktet bliver sådan set dyrere at lave. Der, hvor der så er et meget umodent marked, det er alle de måder, man så kunne hente nogle af de penge hjem på. Altså, at man groft sagt begynder at tjene penge på tøjet, efter det er solgt første gang, eller andre tekstilprodukter. Og det er meget svært at komme i gang med, fordi at man leder efter, ligesom, hvordan er det, man skal gøre, og det er meget uoverskueligt, og alle de her digitale løsninger, der svirer rundt i luften, skal man vælge det ene og det andet. Og det er faktisk tæt knyttet til punkt nummer to, og det er, at vi kan se, at typisk så det her omstillingsarbejde, der foregår, der er sådan nogle udsagn om, at der mangler ressourcer, og det er svært at overskue, og typisk så er det forankret i et enkelt sted i ens organisation. Og det er sådan set, lige meget om det er en lille eller en stor, så er det ligesom en enkelt afdeling eller enhed eller nogle bestemte personer, der ligesom har ansvar for bæredygtighed. Og det vil sige, at det ikke er integreret egentlig i den måde, man laver sit årshjul eller sin produktstrategi eller sin salgsarbejde. Eller det foregår primært på nogle meget få punkter, og det gør, at det faktisk er rigtig svært at overskue alle de her ting. Så det er faktisk den største barriere, hvis jeg skulle sige det som forsker. Det er det her, og det er Dansk Mode Tekstil meget enig i, det her med, at hvis man ikke arbejder lidt mere strategisk med bæredygtighed og cirkularitet, så er det meget svært at få det til at blive noget, der faktisk bonger ind på ens økonomi. Og så kommer vi til digitalisering, fordi som Dennis nævnte til start, så er digitalisering jo ligesom cirkularitet helt utroligt mange ting. Altså det kan både være digitalisering af ens produktudvikling med nogle forskellige 3D-programmer.
Jamen det kan være omkring online salg, og det kan være omkring gensalg, og så kan det være de her sporingsteknologier til at man kan begynde at følge de produkter man laver, og så kan det også være sorteringsteknologier til at sortere de ting vi har kasseret, som vi måske skal til at få ny værdi ud af. Og det vil faktisk sige, at hvis ikke de tre første ting, eller i hvert fald de to første ting er på plads, altså hvad er det overhovedet man laver, og hvordan hænger det sammen med hvad for en virksomhed man er, og hvem man overhovedet har som kunder og forbrugere. Hvis ikke man har det på plads, så kan man risikere den investering man laver i det digitale, sådan set bare gør noget der er skidt i forvejen værre. Så det kan altså blive en motor til noget rigtig, rigtig godt, men det kan også blive en motor til noget rigtig, rigtig skidt, hvor man investerer en masse penge, så man sådan set bare mister flere penge. Og det billede, der tegner sig, og vi skelner i den her rapport mellem kunder som dem i altså B2B, altså dem I sælger til, retail og online og platforme osv., og så forbrugerne, som er dem, der køber produkterne. Og hvis vi kigger på den forskning, der er om forbrugere, så er det meget tydeligt, at langt de fleste forbrugere, de er faktisk rigtig, rigtig frustrerede. De føler sig overset, de føler sig ignoreret, de føler, at der er en masse ting, der er galt med pasformer, de føler ikke, der er det udvalg, som de rigtig godt kunne tænke sig, og de føler simpelthen ikke, de bliver set. Og det samme gælder faktisk jer virksomheder, at I føler, at I går og gør en hel masse gode ting, men forbrugerne vil ikke betale for det. Så det vi kan konkludere, det er, at der simpelthen er sådan et eller andet ekokammer, sådan en nedadgående spiral, hvor der mangler nogle forbindelser mellem dem, der skulle hjælpe jer, nemlig dem, der skal købe jeres varer, og så det, som I går og laver i bedste mening. Så hvis du skifter slide, så kan jeg prøve at fortælle, hvordan at vi har forsøgt at løse det i vores eftervidereuddannelsesdiplom, som løber her til april. Og det, som vi var rigtig glade for, da vi så både rapport og den her interviewundersøgelse, det er, at vi da er nogenlunde på linje med de problemer, der er derude. Vi er jo ikke et teknologisk universitet eller IT-universitet, så vi er jo ikke kæmpe spidskompetencer i det, men vi har jo selvfølgelig mulighed for at få nogen, der kommer og fortæller om, hvad er egentlig benchmark inden for det her? Hvad er det nyeste, og hvor peger alt det her hen af? Men som I kan høre, så er det jo også ganske mange forskellige ting. Så det, som... Det, som vi egentlig har lavet, det er, at vi har lavet sådan tre dage, der selvfølgelig starter med at finde ud af, jamen, hvem er det, der kommer ind ad døren hos os? Og hvad kunne I egentlig godt tænke, I arbejde med? Altså, hvad er jeres vision? Får I en hel masse at vide om, hvad en cirkulær forretningsmodel egentlig er, eller hvad det kan være, fordi det kan også være rigtig, rigtig mange ting. Og nogle bud på, hvordan man kan komme i gang, uden at investere massevis af penge, men på en nem måde, der alligevel giver sådan et blitz overblik af, hvor kan vi gå hen. Og det er klart, at den vision, den arbejder vi så med i det her forløb. Fordi jeg kan ikke sige det meget mere tydeligt, end at der er ikke ligesom, der er meget tit nogen, der spørger sådan en som mig, jamen hvad er bedst at gøre? Skal jeg have... nogle specielle materialer, eller skal jeg gøre det, eller det, eller det. Og det er faktisk sådan, at der er ikke nogen løsning, der passer til alle. Det er så utrolig vigtigt, at det bliver sådan nogle skræddersyde løsninger, præcis til, hvem I er, og til at I kan få hjælp med at opdage, at der er måske nogle uforløste potentialer, der passer til lige præcis jeres virksomhed og jeres produkter, og også de ressourcer, I nu engang har. Så hvis I tager det næste slide. Og så er det vigtigt at sige, at det er jo så både mode og tekstil, vi arbejder med, så det er altså ikke kun beklædningsvirksomheder. Det næste, det er det her med, hvad er det at lave et bæredygtigt produkt? Vi hører meget tit, nu har der også været de her sager sidste år med anmeldelser for greenwashing, og I ved jo godt, at
eller forhåbentlig ved I godt, at der kommer til at blive strammet ret så gevaldigt op omkring, hvad man må sige om det, man laver. Og her på stedet, der arbejder vi i hvert fald med, at der er ikke noget, der er bæredygtigt. Der er hverken nogen materialer, der er bæredygtige, eller nogen produkter, der er bæredygtige. Men man kan godt arbejde med forskellige bæredygtige elementer, og så sige, hvad det egentlig er, man gør. Og på den måde, så undgår man at komme i klemme, og man bliver også lidt mere skarp på, hvad det egentlig er, man laver, og hvorfor. Og noget af det, som vi arbejder rigtig meget med, og som I kan se, nu ligner det, har jeg fået at vide, jeg sidder over i vores store festsal her på Akademiet. Det gør jeg ikke. Men det, der er i baggrunden, det er faktisk et forskningsprojekt, vi lavede sammen. Hvis jeg lige dukker mig lidt sammen med Ganni sidste år, og vi har lavet et lignende med Baumund Færdgarten, hvor jeg ved, der er nogen iblandt tilhørende i dag, hvor vi kigger på det her med, hvordan er det, man med de ressourcer, man faktisk har i huset, kan lave et ret stort forandringsarbejde, uden at skulle investere i alle mulige ting. Altså bare starte med, hvem man er, og hvordan man arbejder. Og bare de her to virksomheder, altså Baumund Færdgarten og Ganni, uden jeg skal sidde og afsløre alle mulige hemmeligheder hos dem, så kan jeg i hvert fald sige, at det var vidt forskellige måder, kunne vi se, at man kunne gå til det på. Hvor man startede med faktisk bare at få sit eget hus på plads, før man begynder at overveje, for eksempel, hvad for nogle digitale løsninger kunne passe til os. Og det var altså ting, der var faktisk ganske, ganske gratis at gøre, men som krævede, at man lige organiserede sine processer på en lidt anden måde. Og vi kom et lille stykke vej i vores årsningsprojekt, og jeg ved, at i begge virksomheder, der har vi i hvert fald plantet nogle frø til, at man kunne begynde at tale om de her ting på en lidt anden måde. Der er også nogle ret, man kan sige, quick and dirty måder at få noget viden om de her mystiske forbrugere på. Altså, hvad er det egentlig, de gerne vil have, og hvad er det for en værdi, de tillægger lige præcis de produkter, som jeg laver i min virksomhed. Det er ikke noget, hvor man behøver at have et kæmpe forskningsteam til mange millioner, der kigger i massevis af år. Der er sådan nogle ret nemme måder, hvor man faktisk kan få et godt billede af, hvad er det ligesom, der performer rigtig godt. Altså apropos det her med langtidsholdbarhed, hvad er egentlig det? Altså selvfølgelig skal det da teknisk kunne holde til at blive brugt mere end en gang. Men der er så en masse ting, som vi ved i forskning om, hvad er det egentlig, der virker, og det kan man så finde ud af, hvordan udmønter det sig for lige præcis det, som jeg laver. Og det er sådan nogle ting, vi arbejder med, altså simpelthen øget forbrugerkendskab. Fordi det på den måde kan man begynde ligesom at lave nogle produkter, hvis de performer rigtig godt, så er det jo sådan set win-win, fordi du både kan få mere for det fra start af, men du har også øget mulighed for at tjene penge på det senere hen, i form af alle de her cirkulære ting, du kan udbyde. Altså du kan tage penge for at reparere, eller du kan tage penge for at omsy, eller du kan tage penge for at gensælge. Og det er jo ikke noget, man bare lige starter med at gøre, men det er noget, man kan begynde at eksperimentere med, som sådan faktisk en ekstra salgskanal. Og det er der forskellige måder, man kan gøre, og det er jo her, nogle af måderne involverer digitale løsninger, og nogle gør ikke nødvendigvis. Og der er meget vigtigt, at man ligesom lære sig selv lidt at kende på den måde, og se, hvad passer til os og til mig. Så hvis du tager det næste slide. Og så er der jo det her om den her forbandede kommunikation. Hvad må vi da sige, og hvad må vi ikke sige? Og hvad er det bæredygtige henne? Og der kan vi jo igen se også i den her rapport med Dansk Mode Tekstil, at der er rigtig meget pres, både fra online salgsplatforme, fra butikker og så videre med, at man skal levere på for eksempel certificeringer og materialer, men at alle mulige andre elementer er der ikke typisk krav om. Og det vil sige, det er jo hele tiden noget, der fordyrer tingene for jer, der laver produkterne. Og det er også meget forvirrende at finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal. Så at sige, at de her rammevilkår, I har, er et
moving target, det er nærmest at underdrive lige nu. Altså, vores sektor er virkelig blevet opdaget af politikerne, og det er både på godt, så der er sådan nogle projekter som det her, der formidler, hvor at vi kan, ligesom bygge bro mellem viden og branche. Men det er selvfølgelig også en risiko, fordi at der er ingen tvivl om, at der kommer, der er simpelthen så meget både regulering, men også lovgivning på vej, som vil gøre, at der er nogle ting, der meget, meget drastisk kommer til at ændre sig. Og det vi i hvert fald kan se på alt det, der er på vej, det er, at jo mere I kan komme ud på det her cirkulære marked, på de her nye markeder, jo bedre vil I stå jer i de scenarier, vi ser rent lovgivningsmæssigt. Altså det er der slet ikke nogen tvivl om. Så derfor så er det faktisk rigtig vigtigt med sådan et projekt som det her, og i det hele taget det her med eftervidereuddannelse, og det med ikke at tro, at I kan sende en enkelt medarbejder, der har ansvar for det, og så er det rigtig fint. Altså det her, det er noget, der skal, det er noget, der skal tales om i hele virksomheden. Ellers så virker det simpelthen ikke. Så i forhold til bæredygtighedsfortælling, det vi gør i vores lille diplomkursus her, det er jo så selvfølgelig at tage den vision, I kom ind ad døren med. Der er jo en masse drømme om, hvad man gerne vil, og hvad man tror, man kan. Og så tryktester vi den sidste dag og siger, jamen, hvad er så egentlig jeres bæredygtighedsfortælling? Og hvad må I sige om det, I kunne tænke jer at gøre? Og hvor er I på vej hen? Så det er den måde, som vi har forsøgt at gribe alle de her ting an på. Og jeg er sikker på, jeg kan ikke huske, om der er flere slides faktisk, men det er jeg ikke sikker på. Nu har vi 5 minutter. Jeg er sikker på, at I bobler af måske vild forvirring og en masse spørgsmål. Så hvis I i hvert fald har noget, I vil spørge mig eller Philip om, så er det nu. Og ellers så kan I kontakte Dennis. Så er jeg sikker på, at han vil få sendt det videre, og vi kan svare på. Vi har jo både diplomkursus, men der er jo også nogle andre tiltag på vej med, men jeg tror nok, at jeg kan lejes ud, siger Philip. Ja. Hvis man vil det. Jo. Altså, kun til rent fagligt formål, selvfølgelig. Men det har vi rigtig gode aftaler om. Ja. Og så, man kan sige, det her forløb, som vi kører, det kører vi her i foråret i slutningen af april. Og det vil ligesom være det, der er startskuddet for den videre rejse, kan man sige. Det er i hvert fald vores tanke, at vi så laver den der individuelle sparring efterfølgende i et eller andet format, alt efter hvad det er for nogle kompetencer, der er nødvendige. Sådan så vi ligesom får startet med at lave en strategi, kan man sige, og en plan for, hvor man vil henad, og så støtte op omkring det arbejde, der så skal ske ude i virksomhederne efterfølgende. Og det kan jo både være i forhold til forandringsledelse, i forhold til digitalisering, i forhold til noget med produktudvikling og prioritering i det hele taget. Så det er den måde, vi har valgt at ligesom gå til det her projekt på. Så det håber jeg, I synes lyder relevant for jeres virksomhed. Super godt, Else og Philip. Hvis der skulle være spørgsmål derude, så skriv dem endelig i chatten. Det er der nogen, der allerede har gjort. Og ellers er der den her lille håndsoprækningsfunktion i Teams, og ellers så sætter man egentlig bare sin mikrofon til og afbryder her. Ellers så vil jeg skynde mig sådan lige at sige tusind tak til Philip og Else for lige at rise op her. Og at, hvis jeg lige må understrege en enkelt af Elses pointer, som måske ikke er så meget på den konkrete indholdsmæssige side, men noget meget vigtigt, som Else fremhører i det her, netop at fordre virksomhedskulturen. Vi skal altså ind og have grebet fat om selve virksomhedskulturen, og ikke kun i en enkelt afdeling, for at gøre de her tematikker til en del af jeres tankegang over alt i virksomheden. Og det gælder sig fra lagermedarbejdere, hvis man har sådan nogen, til øverste ledelse, til bestyrelsesmedlemmer, til det hele. Det er noget, der skal forankres og gøre til en fast del af jeres hverdag, for først der bliver det en rigtig integreret del af jeres forretningsmodel, og så vil I begynde at kunne høste frugterne af arbejdet. Men en enormt spændende mulighed her for sådan set et eller andet sted og gratis, udover at man bruger den måske en af de vigtigste ressourcer, nemlig sin tid, så ellers gratis at få koblet sig på et diplomuddannelsesforløb hos Det Kongelige Akademi. Det er ikke et tilbud, man får hver dag. Når optagelsen lige stopper her, så lægger jeg lige et lille link i chatten. Det link, det er til sådan et lille ansøgningsmodul.
når man har udfyldt det ansøgningsmodul, jamen så bliver man kvalificeret til sådan en en-til-en behovsafdækkende samtale med i hvert fald Philip og måske Else, hvis hun også har tid, og jeg selv. Og så kan man egentlig begynde at lægge den strategi, som Philip også snakker om, og få lidt mere indsigt i, hvad det er, projektet helt konkret kan gøre for jer. Så en rigtig god mulighed for at komme ind i varmen og få et endnu større indblik i, hvad der er af muligheder i det her. Men det link, det ligger jeg i chatten. Og så kunne jeg se, at der var nogen, der lige havde skrevet noget. Går jeg lige ind og tjekker chatten. Godt. Helene, tak for i dag. Du griber også bare fat, hvis vi skal følge noget op. Ellers så tager jeg fat i dig, Helene. Og til gæst, der står bare gæst, så jeg kender ikke lige dit navn. Det må du gerne skrive, hvis det er forresten. Den normalt tidstypiske forbrug i det her projekt er cirka 100 timer per medarbejder. Det vil sige per deltager, ikke per virksomheder, men per deltager. Når jeg så siger 100 timer, så plejer det rundt regnet at være en 30-35%, som er fysisk deltagelse hos DKA. Og de sidste timer er sådan set udvikling i egen butik, så alle de timer, man bruger på at kaste sig over nye ting på sin hjemmetid, nye teknologiske tiltag i butikken, strategisk arbejde med cirkulære forretningsmodeller, produktudvikling, alt hvad man sådan begiver sig i, det er også timer, der skal registreres ind i projektet. Så cirka 100 timer per deltager. Tak for jeg bliver det. Lige nødt til, jeg har simpelthen et andet møde nu, men det var en fornøjelse at snakke til jer, og vi håber, vi ser jer herude på Akademiet. Og tak for at bruge en morgen på os. Tusind tak, Else. Ses.